fængsler uden tremmer. Og se, jeg går med et ord. Kører på transportbånd i gamle mukkebækker under fjerne fremtidsgave lygter. Skyd med pistoler i glashuse. Og find en gammel kælling med en spand vand. Se mig stå ved havtomater. Som mød hende på et flygtende skib i regnvejr. Se hende forsvinde, når du er lammet af snak. Skab tiden og kend den. Løb for livet fra raketter. Løb ind til en kone, hvis man er på kontoret. Gå over sneen og se, stolen står op.
snublende. Hen til gaden, hvor mænd eller en gulbølgende måne ud over asfalten. Jørgen er glad for, at de i dag skal have nemlig lave video. Han vil lave et portræt af samfundstaberen Benny, som sidder her. En passiv mand, gået i stå, arbejdsløs, tv-narkoman. Jørgen ønsker i denne film at belyse nogle af problemstillingerne, som... Vi kan simpelthen ikke inde i denne 40-årige politimand lever et mishandlet barn. About to take Montauk to Iran is much too... Benny Sammer frem og tilbage hele tiden, men det jeg vil sige var, at Jørgen ønsker i denne film at belyse nogle af de problemstillinger, der ligger... Denne studerende har mange personligheder. Og ønsker, at I Benny... Nej. Det er fedt. Det er vildt fedt. Aktiv med video. Ring til mødestedet og bliv aktiv. Vi har 7 ledige pladser. Hey du! Du skal ikke ryge her, du. Gå væk med dig. Nej, men jøsvin. Gå væk. Hvad fanden er det for noget? Det ryger alligevel. Ja, se hvor det ryger, så skal du ikke også komme og ryge. Væk med dig. Svin. Væk. Hvad sagde? Det er dig igen. Du har ikke drikke her. Jeg generer dig ikke nogen. Jamen, det er da rådhuspladsen, det her, for helvede. Jeg er ikke til det her drik. Jeg generer ikke nogen. Det gør du da. Tænk på børnene, der kommer forbi. Tænk på de stakkels små børn. Ja. Må jeg være nogen steder? Ja, det er noget. Det står sikkert også på nogle skilte rundt omkring. Ja. Så kommer jeg afsted med dig. Ja. Der er plads til vi andre ordentlige mennesker. Jeg går nu. Hvad satan, du? Du går på græs. Du går på græs. Jamen, det må man ikke det. Jamen, hvis alle mennesker... Tænk nu, hvis 50.000 kontingenser kom her og gik på græsset, hva'? Hvordan kunne det så ikke gå? Jamen, hundene må da godt skide her. Ja, hundene. Jamen, det er noget andet, ikke? Nå, ja. Jamen, du bliver jo ved. Ja, jamen, jeg går derud. Jeg skal derud for stien. Så skal jeg lige gå siden af dig, hvad? Ja. Hvor hurtigt skal du ikke gå? Så er et bøvl med jer. Miljøsvin. Ja. Uha. Er det godt nu? Ja, nu er det godt. Nå, Bliv på fliserne, ikke? Ja, rolig. Nå.
Den lunden lyne med. Og hvad har du egentlig tænkt dig, at vi skal bruge vores bænke til? Hæ? Jeg sidder da godt her. Sidder godt. Jamen, vi har sgu da lavet nogle bænke lige for din skyld, ikke? Kan man så ikke sidde her? Ja, du kan falde i vandet, kan du? Ja. Og hvem skal så fiske dig op? Det kan du ikke engang selv finde ud af, vel? Skal vi til at ringe til Falk, ikke? Det er sgu derfor, vi lavede bænkerne, ikke? For du kan sidde ordentligt, ikke? Jeg bruger bænken. Og det er godt. Ja. Så er det pænt nok? Ja. Du må ikke drikke øl her. Nå, det tænker jeg nok. Så, det var lige godt. Det var da lige godt. Har du ikke ved at læse? Jamen hvad? Jamen, du kan da ikke stille cyklen her. Hvorfor ikke det? Jamen, du kan ikke læse. Hæ? For det har jeg ikke set. Det er jo helt... man kan næsten ikke se det. Nå, Er det hovedet din cykel? Ja. Den er ikke stjålet eller noget? Nej. Har du nogle beviser? Ja, der er masser. Aha. Det ser du stjålet ud. Nå, det er den ikke. Den er jo flad. Den skal laves. Den er jo flad. Jeg trækker jo. Pump den cykel. Hey du. Hvad er der nu? Ja, hvad er der nu? Hvad tror du, der er nu? Det ved jeg da ikke. Nå, det ved du ikke. Jeg ryger da ikke, og jeg drikker heller ikke. Du er helt uskyldig. Hvad? Nej. Ved du, hvad du skulle? Nej. Til at finde i snørbånd, skulle du. Må man nu heller ikke gå med sådan nogen? Du må med dig. Det var da Du kan falde. Det var da utroligt med dig. Meget uheldig. Ramme nogle mennesker. Ja, okay. Ja, det er bedre. Ja, det er snart sidste gang, og jeg er snart træt af dig. Du skulle bare være glad, at jeg passer på dig. Jamen, goddag dig igen. Ja, men nu er dig igen. Hvad er der nu? Står du på skiltet der? Privat. Men det kan man, der er ingen dør på den anden side. Der kan man ikke se noget. Aha. Det kunne jeg da ikke vide. Aha. Du har måske aldrig været her før. Nej. Nej. Ja, så.